hvor alt bliver grønt, og fuglene begynder at fare rundt i luften og skal bygge reder og give os en masse sjove oplevelser. Jeg elsker, når det hele springer ud, og at sommeren begynder at komme. Og jeg så selvfølgelig samtidig kan sidde her en eftermiddag med en kop kaffe, slappe lidt af i en stol og komme med forhåbentligvis lidt fornuftige tips til dig, så du kan se, om du kan rende med en rigtig god gevinst, når vi skal have løb næste vedløbsdag. Det er livet, hvor jeg elsker det, og jeg holder af det. For mig er livet det aller fedeste, der nogensinde er opfundet. Velkommen til Kaos Corner, der er 25. Fredag den 4. juni er der løb på Charlottenlund Travbane. Det er der med 4-årsløb, det er der med ligaløb, rigtig gode løb med gode penge i, og det er der med DM for danskfødte heste. De bedste danskfødte heste, de hurtigste, hurtigklasse heste, kan vi sige, skal mødes og finde ud af, hvem er DM-vinderen 2021. Så synes jeg også, jeg har sagt meget det positive. Skal måske lige have med, at i alle felter, synes jeg, det er fantastisk dygtige heste, vi skal se. Men, hvor er det sørgeligt, at i alle de professionelle løb, denne løbsdag, sådan en DM-dag, der er der mellem 6, 7 og 8 heste med i felterne. I flere af felterne bare 6 heste med. Det er ikke godt nok. Det er det altså ikke. Det er ikke godt nok, at vi sådan en løbsdag skal komme med sådan et program for de professionelle, i de professionelle løb, hvor vi kører med heste med 6 og 7 stykker i. Det skal vi altså bakke bedre op om. Jeg ved ikke hvordan, men det her, det er ikke noget, I spillere i Europa, der skal spille med sådan en dag her, eller i Norden, lad os bare nøjes med, hvad det er, skal spille med til, gider at spille på. Der skal være mere kød på, for at man gider at spille til sådan nogle løb her. Og spillet er altså det, vi er afhængige af, for at vi alle sammen kan eksistere. Kom så ind i kampen. Men, som jeg startede med at sige, det er dygtige heste, vi skal se. Det er fantastiske individer, som møder hinanden igen, bare med alt for få af dem. Velkommen til Kaos Corner, der er ved 25. Som sagt, DM. DM er med V4-spil. V4-spil med Dynamitfredag, hvor du jo, hvis du skulle være den her helt dygtige spiller, der laver den her enkelte række, så går du altså med 500.000 kroner ned i foret, hvis den er vel og mærket er spillet ved Derby 25. Men jeg tror ikke, det bliver denne her fredag, fordi der er for få heste i felterne til, at det kan lade sig gøre for mig at se. Der er også dygtige heste med i V4-spillets afdelinger, som er et lille hoved højere end resten. Jeg tror, det bliver en favoritbredet omgang denne her fredag. Vi løber V4 igennem. Jeg kommer lige med, hvem er min DM-vinder, og så tager vi mine køreture til sidst i programmet. Så håber jeg, du er klædt på til at kunne, trods alt, lave en skilling den her fredag. Lad os lægge ud i det. Første afdeling er V4. Mit vindertip til min egen trænede og egen kørte 3 Figaro Sølvtop. Hesten træner fantastisk efter sidste start, hvor han vandt på en god måde bagfra på en 15-tid i en tung bane på Fyns Vedløbsbane. Jeg har nogle høje tanker med ham, og jeg forventer, at han går op om sejren i løbet som det her. Jeg vindertipper ham. Jeg tror, han er så hurtigt i voldestart, at han kan sidde spids direkte. Outsider, selvfølgelig 5 Freddy Boy, som den første, har været matchet stenhårdt og gået helt top gode løb mod gode heste. Den skal med, hvis Figaro Sølvtop skulle svigte. 6 Frederik, den kender vi jo alle sammen som et rigtig dygtigt individ. Er den klar? Spørgsmålstegn. For spidsvolden 4 Fulde Flagfist er en rigtig god afslutter, hvis han får løbet. First One Diamond, kan han styre, skal vi sige, kræfterne lidt bedre, så kan han altså rende stærkt i et opløb. 2 for Farazi Surprise, en helt stor luring. Jeg synes, den viste noget helt rigtigt sidst på Copenhagen om dagen, da han var tredje på en 14-tid med startspor 11. Jo, det er dygtige heste, bare for få af dem. Anden afdeling af V4-spillet. Vindertippet her til 2 Eddie the Eagle, der bare bliver bedre og bedre og bedre. Helt fantastisk flot resultater, han har lavet. Godt stykke arbejde, Michael Lønborg har gjort med hesten. Eddie the Eagle, om den skal sidde spids, dødens ryg, det er ligegyldigt. Hesten er et talent, stærk lille krabat, der har kæmpe vinderchance her med startspor 2. Outsider, 1 Enzo. Den her hest, den sætter lige om hjørnet til en sejr. Godt startspor, for Jeppe Juhl enten spids, eller det rigtige rygløb, favoritterne svigter, så står den for skud. 3 Encore Clock kommer jo i nyt regi her
gik fra Henrik Lønborg til Steen Juhl, og vi ved jo alle sammen, hvor god kapacitet den her hest den har, har bare været uheldig flere gange for Henrik, og har Steen, skal vi sige, fundet melodien og kommet ind til hesten igen, så ved vi alle sammen, at det er et talent, som også kan gøre sig gældende i et løb som det her. Endelig 7 Eros Sola, den her hest, har jeg altid haft et øje til. Jeg ved ikke, hvad der er sket de sidste starter, den har ikke præsteret, men jeg husker altså de starter, da Flemming Jensen også på en 11-tid sus rundt med ham og vandt på nogle saftige måder. Jo, Eros Sola, hvis den er tilbage, hvor den skal være, så er den også en vinderchance. Gode heste, bare for få af dem. Tredje afdeling ved 4, det er DM, vi skal til her. Et DM med kun 7 heste. Men et DM med dygtige 7 heste. Vindertippet, det går den her gang, trods på, eller fordi at startsporet hedder startspor 1 til hesten 1 Extreme. Jeg synes, at hesten gik et flot, flot løb i Copenhagen Cup, viste, at han er der, hvor han skal være i forhold til at matche de bedste i eliten. Så Extreme, for mig at se, spids og slut. Outsideren, det bliver 2 af Papmann, som hvis han får det rigtige løb, altså kan nedspeede næsten hvad det skal være, hvis han sidder rigtigt på rulle og har dagen til det. Og der er ikke nogen, der er dygtigere til det end Bjørn Jørgensen. Den tredje, jeg putter på, det er hesten 4 Slide So Easy. Den gode, gamle kæmpe, som absolut fortjener at have en lille klap herfra. Den har ved Gud slidt sig igennem det hele, vundet DM op til flere gange. Jeg tror, det bliver svært at gøre det denne her gang, da startsporet er udvendigt for Extreme. Og jeg har heller ikke set samme gnist i Slide Show i de sidste par starter, som gør, at jeg lige holder ham højest i det her løb. Men det kunne være sjovt, hvis han lige kunne nappe sådan et DM til sidst, inden han gik på pension, den gamle her. 1, 2 og 4, det bliver mine 3, der for mig er et lille hoved højere end resten i det her felt. Sidste og fjerde afdeling, fjerde og sidste afdeling hedder det AV4. I vindertip til faktisk igen en af mine egne køreture, hesten 2 Patchwhip. 2500 meter, startspor 1 i volten. Han er en besværlig type at få afsted, men han er lidt heldig, at han dengang har fået startspor 1 i volten. Det bør have en stor chance for at gå fejlfrit. Men man skal huske ham som værende en lømmel, der kan sætte af en galop, hvis det tager ham. Men fejlfrit, så mener jeg, at kapaciteten er så skyhøj, at han har kæmpe vinderchance, og jeg tipper ham vinder. Jeg synes, han er bedste hest i feltet, efter det, han har gået de sidste par gange, og der er ikke noget i træningen, der indikerer, at han ikke skulle være klar til at gå ud og gøre et nyt topresultat. Patchwhip vinder tippet. Men kvæg af, at han er ustabil, så skal vi selvfølgelig have hesten et few of a kind med, for den her hest, den kan løbe stærkt. Nu står den alene fra spidsvolden. Hvor langt rækker det? Spændende. 4 Son of Sizzling er jo også en hest, vi kender som værende en brølstærk hest, der går hver en meter. Men jeg synes ikke, at den har den bedste form lige for tiden. Men selvfølgelig skal han på, da han lige pludselig kan sidde der igen. Han er stærk, når han er som bedst. Bare ikke vis det de sidste par gange. Endelig 6 Eik Hindø. Det er min helt store luring til jer i sidste afdeling ved 4 spillet. Får den her hest løbet serveret direkte ned i hatten, og kun skal løbe på en speed de sidste 1500 meter, så kan den edderfløjt med løbe stærkt. Og I kender jo det fidusen i 4. afdeling. Det var ved 4. Det var ved 4 i en tynd omgang af heste, men det kan være, at det giver kassen alligevel, det har vi set tidligere. Vi skal lige have DM afsluttet, men jeg har jo nærmest sagt det, at min DM-vinder denne her fredag, det bliver selvfølgelig hesten 1 Extreme. Jeg tror på spids og slut for Steen Juhl-test. Mine chancer ud over Patchwhip og Figaro Sølvtop, det er i anden løb, hvor jeg kører hesten Easier Set Than Done. Den her hest er egentlig i bund og grund ret så god hest. Sidst jeg kørte ham i København, var han syg. Har holdt pause, fået et løb i kroppen. Træneren melder om bedring på hesten, og han er en sjov triochance. Han slår ikke en hest som 7 Evoke, hvis den går fejlfrit. Det er blankforslaget til jer i første afdeling af V5-spillet. Hesten 7 Evoke. Min køretur, Easier Said Than Done, er en triochance. Tredje løb, synes jeg, at et Unstoppable, som jeg kører her på 1600 meter ligaløb under 600.000, er en vinderchance.
Han gik i mål sidst på Copenhagen Cup dagen i et V7-løb med en lille smule kraft og sparet. Han virkede tilbage igen efter en smule formnedgang for mig at se. Træneren mener det modsatte, men jeg synes, at han viste noget af det rigtige igen sidst. Og startspor 1 er ikke nogen højder, men omvendt får jeg prikket det nogenlunde, så sidder han med frem undervejs og kan slutte med hele fremme, hvis det løsner sig for ham. Men det er tricket startspor. I 6. løb, altså i DM, der kører jeg hesten 6 Trophy Spring. Skidt startspor for ham. Han er underdog. Han søger en præmie. Så var vi igennem. Vi var igennem ved 4. I har fået mine venner i DM, og vi har løbet mine køretur igennem. Og som I også kunne høre, så var jeg en smule nede på, at vi skal se et rammeprogram med så få heste, synes jeg er synd. Men altså, det er min personlige mening og holdning. Jeg håber, vi ses derude. Nu vil jeg tage hatten på, og så vil jeg gå ud og lave lidt mere. Tak for i dag.